Vi skal snakke om noget regression i dag, og det vi skal lære, det er, hvordan vi identificerer, at der er tale om regressionsopgaver, og hvordan vi løser dem. Og vi bruger GeoGebra. Det er meget, meget nemt i GeoGebra. Der er nogle ting, man skal holde øje med. Og lad os lige snakke om, hvad regression er. Der står her, regression er en metode til at bestemme en funktionsforskrift ud fra en række punkter. Et datasæt. Det optræder ofte som et sildeben. Nu kan jeg ikke skrive den der. Det optræder som sildeben. Hvis I kan huske, hvordan sindsnummer ser ud. Da datasættet ofte forekommer fra, eller kommer fra virkelige observationer, så skal man huske, at punkterne ikke nødvendigvis ligger på en ret linje eller en bestemt matematisk funktionsgraf. De kan ligge meget spredt. Så det, man laver oftest, det er det, der hedder en model. Så man kan ikke benytte sædvanlige metoder til at bestemme A og B for en eller anden funktion ved hjælp af to punkter givet ved x1. y1 og x2, y2. Det må man altså aldrig nogensinde gøre, når man får et sildeben. I stedet for, så bruger vi den metode, der hedder regression, og vi gør det i GeoGebra. Man bruger regnearket, hvor man bruger vis, at man trykker vis, og så trykker man regnearket, og så taster man data ind i to kolonner, det vil sige lodret. Og den første kolonne er den uafhængige variabel, det vi kalder x, og den anden kolonne er den uafhængige, eller den afhængige variabel, som vi kalder y. Og vi markerer området og trykker på to variable regressionsanalyse, og så vælger vi den korrekte regressionsmodel, og det skal vi kigge på. Godt. Og man skal huske, at når der er med den eksponentielle funktion, man bruger, så skal man bruge den, der hedder vækst. Og de hedder lidt nogle forskellige ting på dansk og engelsk. Lad os se her, vi har en opgave, som er fra et eksamenssæt. Og der står her, i tabellen angivet antallet af svært overvægtige danskere over 16 år for perioden 1987 til 2005. Og vi lægger mærke til her, at her har vi et sildeben. Det her er et sildeben. Og vi lægger mærke til, at det der er den uafhængige variable, er ikke årstallet, men antal år efter 1987. Det vil sige, det her er 1987, det her er 1995, det her er 2000, og det her er 2005. Og her har vi så nogle tal, og dem skal vi skrive ind. Det er vigtigt, at man også kigger, så her bare ved at se, at der er et sildeben på den her måde, så har jeg faktisk, så er jeg ret mistænkt lige omkring, om det her ikke er en regressionsopgave. Jeg vil faktisk sige, at hvis der er et sildeben, så er det en regressionsopgave. Så hvis man har sådan et her tabel, så er der altså tale om en regressionsopgave. Og udviklingen, og så står der hernede, der står nogle ekstra vigtige ting. Udviklingen i antallet af svært overvægtige kan beskrives ved en funktion af typen f af x lige med a gange x plus b. Og det er altså en ret linje, det er forskriften for en ret linje. Det vi skal bruge her er det, der hedder linær regression. Og nogle gange så står der i opgaven, at det er linær regression, eller det er potensregression, så står der ikke, hvad det er for en forskrift, men hvilken type regression. Det vil sige, at man i opgaven skal se, hvilken type regression man skal bruge. Man må ikke bare bruge en hvilken som helst regression, der skal bruges den type, der angives. Der står her, at f af x antallet er svært overvægtige danskere over 16 år, det vil altså sige, det der står her i vores tabel, som altså er vores afhængige variabel, og der står til tidspunktet x, som er antal år efter 1987, som altså er vores uafhængige variabel. Så står der, benyt tabellens data til at bestemme en forskrift for f. Det vil sige, at vi skal sådan set have fundet hele det her udtryk, og det er det, der er svaret. Det er hele det her udtryk, der er svaret med værdier for a og b. Så vi skal bestemme A og B, men vi skal i resultatet returnere hele opgaven, eller hele forskriften. Godt. Vi skal altså nu taste de her ting ind i GeoGebra, så jeg åbner GeoGebra her. Og jeg skal bruge regnearket, så jeg går ind og vis regneark. Og så skal jeg taste ind, og det gør jeg lige. Nu har jeg tastet data ind i GeoGebra her, og læg mærke til, at heroppe, der har jeg givet den en header. Der har jeg skrevet antal år efter 1987 i den her, og her har jeg bare skrevet antal overvægtige. Og det er en god idé, fordi så kan man få nogle navne på akserne. Når jeg skal til at lave regressionsanalyse, så markerer jeg det her område sådan her. Ved at tasten nede, musen nede, og så markere. Og så går jeg over i det her værktøj herover og tager den, der hedder tovariabel regressionsanalyse. Og så åbner den sådan en her, og der kan man se, at som øverste datapunkter, så står der, jeg skrev i den øverste celle i hver søjle. Og der vil jeg gerne bruge det som en titel, så der går jeg lige ind under den her lille tandhjul, og bruger sidehovedet som titel, og så rykker det op sådan der. Og så får jeg faktisk enheder på min akse. Godt, og vi kan se her, hvordan punkterne ligger. Der er ikke lagt nogen regressionsmodel ind endnu, men den kan jeg vælge hernede.
Og der fik vi at vide, at den hed FAX er lige med AX plus B, som er altså en lineær model. Så derfor vælger jeg den. Og så får jeg den her finrette linje. Den ser ud, som om den passer meget godt. Hvis man er interesseret eller bliver spurgt til, hvor godt modellen passer, så kan man gå ind og kigge her, hvor der er, man har alle mulige informationer. Og det vi normalt bruger, det er det, der hedder R i anden. Det hedder R square. Og den skal være så tæt på 1 som overhovedet muligt, for at det er en god model. Og det kan se, det er en ret god model her med 0,9984. Så det er altså en ret god fit, som det hedder. Det er et udtryk for, hvor godt modellen fitter. Så nu har jeg altså bestemt min model til at være det her. Nu skal jeg lige bruge ny. Jeg klipper det bare sådan set over. Og så vil jeg i min opgave sådan set poste det ind her, hvis jeg kan. Det kan jeg sikkert godt. Det kunne jeg godt. Sådan der. Så har jeg bestemt forskriften for fax. Det er nok smartere, at man skriver fax i stedet for at skrive y her. Og det, der er vigtigt i opgaven, det er sådan set, at man besvarer den efter det, der bliver spurgt, men også, at man skriver, at jeg benytter lineær regression. Det er meget vigtigt. Godt. Så vi har altså vores dataanalyse her, og der vil jeg, når jeg skulle besvare den her opgave, så vil jeg... Man kan jo klippe med klippeværktøjet. Hov, nu skifter den side. Det skulle den ikke. Man kan klippe med klippeværktøjet, og så skifter den side. Det synes den er svært. Det synes den er smart. Hvorfor gør den det? Åh, jeg ved godt hvorfor. Det er fordi det her, det er klippeværktøjet. Sådan der. Så kan man tage her, og så klippe det her ud. Og så sådan set sætte det direkte ind i ens opgave som besvarelse. Det er vigtigt i regressionsopgaver. Åh, jeg har ikke engang gået mig til at optage. Nå, nu ligger den her bar her og irriterer mig. Nå, det var på mere på min screenshot. Okay, det var ikke meningen, at det her skulle med. Nå, men det er vigtigt i regressionsopgaver, at der man faktisk får skrevet opgaven ordentligt ud, og at man gør opmærksom på, at det er en regressionsopgave, som man skriver ved hjælp af lineær regression. GeoGebra får jeg den her forskrift. Okay? Og det er sådan set det der opgaven. Så er der typisk altid en B-opgave til sådan nogle regressionsopgaver, og det handler typisk om at finde ud af en funktionsværdi, når man har en x-værdi. Og her der kan vi se, at vi skal finde ud af ved hjælp af vores f-funktion, som sådan set er den her, der står her. Der skal vi finde ud af, hvad antallet er svært overvægtige. Og svært overvægtige var jo en y-værdi. Det står her som en y-værdi. Når x er 25 år efter 1985. Og der er GeoGebra stadigvæk en stor hjælp. Fordi her vil den simpelthen regne ud, hvad y er, hvis der er indsætter en x-værdi. Så jeg sætter 25 ind her. Og så spytter GeoGebra værdien ud. Så den kan jeg simpelthen også bare copy-paste her. Ind i min opgave. Og så er Bob din onkel. Nu skal jeg ikke bøse igennem det her nu. Yes, så det er en måde. Men lad os lige kigge på andre regressionsopgaver, nu vi er i gang. Fordi der kan være lidt forskel. Nogle gange så er det ikke en y-værdi, man skal finde, når man kender en x-værdi. Nogle gange så er det en x-værdi, man skal finde, når man kender en y-værdi. Og der er det altså smart at gå over og bruge CAS til at finde ud af, hvad det er. Altså, og i CAS, der gør man det, at man skriver, når man skal finde ud af, hvad en x-værdi er, når man kender en ny værdi, så lad os sige, at vi har en anden funktion, der hedder, nu er det ikke den, der var i modellen, men den hedder 3x plus 5. Den definerer lige. Så får jeg en ret linje. Så kunne jeg godt tænke mig at vide, til hvilken x er den her funktion lige med 15. Så kan man gå ind i CAS, og så spørge, fordi nu har jeg defineret funktionen herover, så kan jeg spørge simpelthen, jeg kunne godt spørge, hvad er y-værdien, hvis x er 5, eller hvis x er 5, så gør jeg sådan der, så svarer den, er 20. Jeg kunne også spørge den, hvad er x, når y-værdien er 15. Og det gør jeg med den kommando, der hedder indberegn, og jeg kan godt lide at bruge indberegn, frem for bare beregn, fordi indberegn gør det numerisk, og det vil sige, at man får altid et decimaltal. Og der skriver vi f af x lige med 15, det vil sige, og så returnerer den værdien for x, når y er lige med 15. Og det er den altså, når x er lige med 3,33. Yes. Så lad os lige kigge på nogle andre regressionsopgaver. Der er en til her.
Her kan vi se igen sildeben. Igen er det en lineær regression her. Og her er det igen, at vi skal finde en x-værdi for en bestemt y-værdi. Nej, undskyld, en bestemt y-værdi for en bestemt x-værdi. Så den er rimelig forward. Og her har vi en opgave, hvor det igen er et sildeben, kan vi se her. Her er der så tale om en funktion, der hedder b gang x i a'ne. Og det der hedder en potensfunktion. På engelsk hedder det en powerfunktion, og det vil sige, at når man skal ind i GeoGebra og vælge sin regressionsanalyse, og de data, man har skrevet ind, nu er det jo så de samme data som fra før, her, så skal man bruge en anden model. Og her vælger man så, og det vil så være en potensfunktion, så skal jeg bruge den der. Den passer så dårligt til den her, så den vil slet ikke vise den. Og når man bruger en eksponentiel model, så skal man ikke bruge den her, fordi det kan man se, så får man resultatet med e opløftet i et eller andet, mens det vi er interesseret i, når det er, vi arbejder med eksponentielle funktioner, det er, at vi har et grundtal her, eller en fremskrivningsfaktor. Så vi vil gerne have det på den måde. Så der skal man altså bruge vækst. De to er fuldstændig identiske, og det her udtryk kan også omregnes til a, hvis der er, man for eksempel tager e, som er grundtallet til en naturlig logaritme, og opløfter i 0,03, så vil man få de 1,04, der står her i grundtallet her. Så det er det samme model, men det vil altså sige, det er en anden type eller det her er den potensregression, man skal lave. Hernede så står der den her gang med tekst, at det er en eksponentiel måde, model, man skal bruge. Her står der med tekst, at det er en eksponentiel model. Der skal man så vælge en anden regressionsmodel. Og hernede, der har vi igen en potensmodel. Læg mærke til, at her har de altså kaldt, den afhængige variabel har de kaldt L, og den uafhængige variabel har de kaldt T. Så det vil sige, det er muslingens længde, som funktion af lille t står der. Og t er så dens alder i år. Der er en lille krølle på halen i den her opgave heroppe, nemlig der står her, indfør passende variabler, benyt tabellens data til at opstille en eksponentiel model. Og man skal jo altid huske at læse hele opgaven, og det der er tricket her, det er det her. Fordi hvad vil det sige? Ja, prøv at se her, hvis jeg havde lavet et sildeben, hvor jeg skrev de her årstal ind, så starter jeg faktisk uhørligt langt oppe af x-aksen. Jeg starter op på 2006 på x-aksen. Og det betyder, at da jeg får nogle startværdier, hvis der er at lave nogle regressioner, hvor, altså startværdier, det vil sige skæring af y-aksen, som ligger minus 2.000 tilbage på x-aksen. Det vil sige, det ligger langt, langt, langt tilbage på det stykke af x-aksen, som vi kan se. Og så får man altså nogle mærkelige værdier. Så typisk, når der står sådan noget som indfør passende variabel, så er det smart at omskrive det her. Altså parallelforskyde, det vil man kalde det. Sådan så da vi i stedet for sagde årstal i vores y-akse, så sagde vi, eller som vores x-akse, så sagde vi antal år efter 2006. Så ville den her hedde 0, og den her ville 1, og den her ville 2, og den her ville være 3. Og det skal man sådan set skrive i den her, i starten af den her opgave, og det er faktisk en fejl, hvis man ikke gør det. At man skal både indføre det, men man skal også skrive, at da jeg definerer nu min x som værende antal år efter 2006, og så får jeg altså sildeben, der hedder 0 og 21,80 og 1 og 29,55 og 2, 35,98 og 3, 55,30, tror jeg. Det kan jeg ikke sige. Yes, godt, men det er det.